Vi står med Frederik Bay og Niklas Mortensen. Vi har spillet mod FC DAK. Det blev 1-1. Det virker som om, I spillede med lange afleveringer i dag. Var det en bevidst plan? Bevidst og bevidst. Vi har to angriber op foran nu. Så vi i hvert fald har den dimension med i spillet, at vi kaster den langt, hvis vi kommer under pres. Og specielt det hold, vi mødte i dag, de var meget aggressive fra start af. Og de gik hårdt til os, og så var der brug for at lægge nogle lange bolde, så det kom ligesom lidt naturligt. De lange bolde op mod angriberne, hvordan fungerede samspillet med Douglas i dag, og at han tog boldene ned og fordelede videre? Ja, jeg synes, det fungerede rigtig fint. Douglas han har gjort en rigtig god figur, som gør, at han kan slås lidt med de her store drenge, som vi mødte i dag. Det blev med lidt længere bolde. Vi spillede på en lidt anden måde, end vi gerne måske nogle gange ville. Grundet blandt andet også, at banen ikke var meget smal, og det var svært at spille i dag. Men jeg synes, det fungerede rigtig fint. Der kom nogle anden bolde ned til mig, så vi så kunne køre nogle få etableret spillet op på deres halvdel. I får også scoret et ret flot mål, men det var jo ikke på en lang bold. Det var opspil gennem midten, der førte vores eneste mål. Hvordan er Douglas at spille sammen med i småspil? Jamen, jeg synes, taget hans størrelse i betragtning, så synes jeg, han virker til at være teknisk god og hvad kan man sige, har en god fodboldforståelse med de 1-2 afleveringer, som der kræves nogle gange op foran mål. Så jeg synes, det fungerede rigtig fint. Det gik også op, stærkt op foran. Jeg får en bold af en midtbanespil, nu kan jeg ikke lige huske, hvem det er. Vender lidt på den og løber ned mod målet og spiller Douglas fri, som tager 12, så spiller jeg sparker den flot ind. Så han har en god fodboldforståelse, som bliver vigtigt at have mellem os to angriber. Du startede på den ene kant, og så røgte over på den anden kant. Var det med vilje, at I skulle øve jer i både at komme ind i banen og slå indlæg? Nej, her de sidste par kampe, der har jeg spillet meget højere wingback. Det er jo så kan jeg trække ind i banen med mit gode ben. Ikke? Det er lidt en anden type indlæg, der kommer. Og det er jo meget spændende at udforske begge dele af det. Ikke? Hvor førhen så gik man til baglinjen og slog den ind. Nu kommer den ligesom lidt mere med en indad skru. Ikke? Det kan jo være en fordel for angriberne nogle gange. Så jeg tror, han eksperimenterer lidt her til at starte med. Og ja, så betyder det jo så, at jeg rører lidt rundt på nogle forskellige positioner, men det har jeg ikke noget imod. Vi skal møde Spartak Subotica på lørdag. Er det et hold, du overhovedet kender noget til? Overhovedet ikke. Det er sjovt at være på træningslejre og møde nogle helt andre hold, som snakker et sprog, som vi overhovedet ikke forstår noget som helst af. De har en helt anden tilgang til fodbold og den måde, de praktiserer det på, så det er altid sjovt at tage sig af på mod nogle lidt anderledes modstandere, end man gør hjemme i Danmark. Hvordan har træningslejren været indtil videre? Har I nyt opholdet hernede i Tyrkiet? Ja, det er super omgivelser, vi bor under, og træningen er god. Vi skulle lige fysio ud af benene den første træning, men ellers derfra så er det gået rigtig godt. Folk er friske, kommer i god form, så vi er klar til Superligaen. Nu er I fri i morgen. Hvad skal I ud og lave? Jeg ved, at vores anfører han har en lille plan, der skal op og stå til om aftenen der. Så det glæder vi os alle sammen til. Men jeg tror, i morgen eftermiddag, efter det første træningspas, så tror jeg, at den står lidt på afslapning for mange af spillerne. Der har været godt run på her de første 2 dage. Og efter en forholdsvis lang flyvetur, så kunne vi godt bruge lidt slap af tid nu.